Jeg hedder Karina, og jeg arbejder i et jobcenter, og jeg har ikke kolde hænder. Alle os, der arbejder ude i jobcenterne, vi er registreret som administration. Det er både jobkonsulenter, det er sagsbehandlere, det er vejledere. Vi sidder alle sammen med enten virksomhedsrettede eller borgerrettede opgaver. Så husk det næste gang, der er en politiker, der siger, at man bare skal spare på administrationen, så sparer man faktisk også på os, der enten har kontakt til borgere eller til virksomheder. Og en ting til. Mine hænder har den samme temperatur som dine.